Hej og velkommen til Hverdagsro. Du er havnet på kanalen Hverdagsro, og sædvanen tro, så handler det jo her hos mig om garn og om hygge med håndarbejde. Og sædvanligvis om strik. Det skal også handle om strik i dag, men det skal også handle om hækling. Og det er jo altså ret specielt, fordi jeg kan nemlig ikke hækle. Og derfor er vi jo så heldige i dag at have min søster med, som er ekspert ud i hækling. Ah, ja. Jo, i hvert fald i forhold til mig, der kan slå luftmaske op, der ja. Hvis du vil se noter til alt det, vi taler om i dag, så finder du den ned i beskrivelsesfeltet. Og hvis du vil følge med hos os inde på Instagram, så finder du søster, som hedder Kullerhaus. Og jeg hedder som sædvanlig hverdagsro.strik. Så tusind tak, fordi du er tunet ind hos os, og jamen lad os da bare gå i gang. Det her, det er som sagt min søde søster, som jeg har snakket om faktisk rigtig mange gange herinde på podcasten. Vi har en klub, det har jeg så ikke snakket om herinde, men Kirsten inviterede mig med som mini medlem af en helt speciel klub, da jeg fyldte 50. Det vil være et par år siden. Men klubben, det er jo de gamle kravers klub. Og den har to medlemmer. Det er os to. Og vi har simpelthen, vi har en vandrekrave, som jeg lige synes, at, at vi skulle vise frem. Og vandrekraven, den bor på skift hos os. Og den bor på det sted, hvor vi sidst har holdt en generalforsamling i de gamle kravers klub. Så i den her weekend, som jo er weekenden, der hedder den 10. 11. stykker november, jamen der har vi så holdt generalforsamling her på stedet hos, hos mig. Så kravebassen er nu flyttet ind hos os. Den flyver retur til Jylland igen om et par måneder, og vi ses igen. Og på den måde kan vi ligesom holde styr på, hvornår vi sidst har besøgt hinanden. Det kan være meget praktisk, når man er ved at være en gammel krave og ikke kan huske så godt. Vi udgør til sammen de gamle kravers klub. Som sagt, Kirsten, min søster, hun er rigtig god til at hækle. Hvor længe er det, du har hæklet? Jeg har hæklet cirka 10 år. Yes. Og hvordan var det, du kom i gang? Altså, jeg kom i gang via YouTube-videoer. Fordi jeg har aldrig lært at hækle, hverken hjemme eller i skolen. Så det var en ny verden, der åbnede sig for mig. Ja. Men det var også lidt af nød, fordi jeg har jo strikket ligesom dig, og vores mor og vores moster osv. Men desværre, så gik jeg hen og fik dårlige arme og skuldre. Og så sagde lægen til mig, det kan du godt lægge væk. Og så skulle jeg finde på noget andet. Så begyndte jeg faktisk at brodere, men det er en helt anden side af historien. Jamen jeg tænker, det er delt med også en hård dom at få, når man er glad for at strikke, og man er glad for at have garn i hænderne, og så for at vide, at det kan du altså godt droppe. Ja. Find på noget andet. Ja. Så men du har simpelthen lært... Broderiet var ikke mig, og så måtte jeg jo ty til noget tredje, og så tænkte jeg, at det kan ikke passe. Det må jeg kunne lære. Og at sidde med en hækkelnål er ikke det samme som at sidde med to strikkepinde. Det må jeg bare erkende. Jeg kan sidde med det næsten i skødet, og bliver ikke spændt op alle steder. Så jeg kun anbefale, hvis der sidder nogen derude i samme situation, prøv at tage en hækkelnål i stedet for. Og YouTube er jo en fantastisk makker i den henseende. Altså YouTube er jo en guldgruppe, når det handler om teknikker, både på strik og på hæklerier. Ja. Og selv altså inden for strikkeverdenen, selv som relativt habil erfaren strikker, så når jeg ser nye teknikker osv., jamen... Så det første, jeg gør, det er jo gerne at gå ind på YouTube for at se, hvordan det er, man gør det rent praktisk. Fordi at det kan være, altså det er bare meget nemmere end at læse sig til en beskrivelse. Helt sikkert. Og det er jo det samme med mig, hvis jeg ser en... Nu er jeg nået så vidt, jeg kan faktisk følge en opskrift. Der er jo tit, du støder på nogle, også forkortelser, du ikke ved, hvad det betyder. Eller en ny maske ting, du kan godt se det, men du ved ikke, hvordan lige du når hen til... det resultat, det skal være, så er det fantastisk, du lige kan se andre, der sidder og laver noget. Ja, for pokker. Lærer. Mm. Hvad er det, du har på? Ja, jeg har en, nogen kalder det granny, og andre kalder det bare bedstemor hækling.
og det er jo den gængse, som alle kan finde ud af. Og den går i tæpper og trøjer og alt muligt simpelthen. Og afhængig af garnkvaliteten kan man jo lave tæt eller løst eller åben eller lukket. Eller... Det er simpelthen bare en vist. Hvad for en garnkvalitet er det, du har lavet den i? Det er lavet i filcolane, det her. I en strømpegarn eller? Arveta. Ja. Jeg ved ikke, om det er en strømpegarn. Ja. Så det er det, og jeg havde nogle rester fra et andet projekt, jeg havde lavet, som jeg lige skulle have brugt. Og nu er det jo skæg som strikker at se faktisk, fordi når jeg ser på den kant hernede, ja. Jeg ville jo egentlig aldrig have gættet på, at det var hækling. Nej, det ligner jo men en det rib. Er en, en hæklet ribkant, kan man kalde det. Ja, det er simpelthen lavet ved hjælp af en speciel maske. Kan du lige prøve, at vise den frem til, kameraet. Fordi når man kan sådan nogle teknikker, så gør det jo også, at altså, så åbner der sig en helt ny verden op med, med hækling, kan man sige, med hensyn til beklædning. Du får flere muligheder, fordi jeg vil også nok sige, at beklædning i starten, da jeg hæklede, det var et no-go. Det kunne jeg overhovedet ikke finde ud af. Der stod den mest på grydelapper og klude. Men efterhånden så... Øver du dig, at du kommer lidt over i babytøj og hagesmække og nogle små ting. Og så får man jo mere blod på tanden efterhånden, som tiden går. Så, og der er faktisk kommet rigtig, rigtig mange dygtige hæklere, der laver mega mange fine opskrifter og har sider og laver bøger, og ligesom i strikkeverdenen. Og det vil sige, der er sket rigtig meget inden for de 10 år, jeg har været med. Ja. Det har det godt nok, for i starten da... var det en bluse, du så, så var den ret mormoragtig. Det var den altså. Så der skete meget. Du har jo en god, en god bunke med, som vi kan prøve at kigge på. Og det tænker jeg, at vi skal prøve at tage et lille look på. Og den er jo mega cute. Det var jo... jeg tror, steppet lige efter grydelapperne. Det må have været sådan nogle ting her til mine børnebørn. Han og nogle andre bor hjemme hos mig og kan soves med og leges med, når man er der. Og der var også en lille isbjørn. Og det er alt sammen lavet i, hvad er det for nogle det masker? Det er simpelthen helt almindelige festmasker, dem her. Det er festmasker? Det er alt sammen festmasker. Er det det nemmeste? Det er absolut det nemmeste. Altså, ja. I må tilgive, at jeg stiller nogle dumme spørgsmål, men jeg aner virkelig ingenting om hækling. det er ikke dumme spørgsmål. En festmaske kan du også få rimelig tæt. Ja. Frem for luftmasker, som det her blandt andet også består af, det er tre luftmasker ad gangen i sådan nogle clusters, kan man kalde det. De er lidt længere i det, og dem kan man lave endnu længere, hvis man vil det. Double, triple osv. Men en fast maske er den, der har det mest tætte, den mest tætte struktur. Ja. Og det samme med ham her. Og det er jo godt, når der er noget, man skal fylde noget inde i, så det ikke strider alt for meget ud. Man kan sige sådan noget som præcis sådan nogle dyr her. Ja. Det synes jeg er lidt svært i strik. Altså nu har jeg jo lavet et par slåhjørninger og sådan nogle ting. Ja, de er også mægtig søde. Og de er også super søde, men jeg synes, det er lidt udfordrende med sådan nogle børnedyr i strik. Jeg har i hvert fald ikke... Jeg har set søde mønstre og sådan noget, men jeg synes ikke selv, jeg har haft så stor held med at lave noget, der er blevet sådan rigtig godt. Fastmasken i den form, den er her, bliver også lidt mere fast i kødet, eller hvad skal man sige. Netop også, det giver den tæthed, som... Som der er lidt mere hold på det måske. Og jeg kan sige, nu jeg er faktisk super det, der man kalder en løs hækler. Altså, jeg hækler ikke spor stramt. Det kan mine hænder simpelthen ikke. Så en gang imellem skal jeg også lige regulere på nålstørrelsen. Så det ikke bliver alt for voldsomt. Ja. Hvordan med, bare lige et spørgsmål. Danske opskrifter, engelske opskrifter. Er det nemt at følge en engelsk? Ja, det synes jeg. Den første gang, jeg skulle følge en, jeg tror endda, det var en amerikaner, det kan jeg faktisk ikke huske. Der er jo forskel på amerikanske termer og på engelske termer. Okay. Ja, og der kan du simpelthen printe en side ud fra nettet, hvor du har oversættelserne. Og der må man jo så sidde i starten og følge med i, hvad det lige er, der foregår. Og når du gjort det nogle gange, så kan du sagtens følge sådan en opskrift også. Ja. Men tingene kan godt kompliceres lidt, fordi... Tingene kan godt hedde det samme, eller der kan være en term, der hedder det samme, men det betyder ikke det samme i England og i USA. Okay, så simpelthen skal man, hækletermerne. Ja, du skal holde tungen lige i munden, og det samme, når du køber en opskrift ved en udenlands designer. Læg lige mærke til, om der står det i UK eller det er i US, fordi ellers så kan man godt komme i problemer. Hold det op. Ja.
Ja, der tror jeg da faktisk, altså nu har jeg strikket nogle, altså en del engelske opskrifter efterhånden. Jeg tror ikke, der er forskel på termerne, eller altså terminologien på britisk og på amerikansk. Nej, det er der her. Det gør det lidt nemmere. Jeg er faktisk også ret sikker på, at deres nålestørrelse kører i et andet system. Det har det jeg gør de sikkert. Det har jeg ikke lige helt undersøgt, men det mener jeg. Ja, det gør jeg, de på strikkepinden i hvert fald. Ja. Men altså, i dag kan vi få så meget i det danske også, så det er ikke ret tit mere. Det er det lige, hvis man falder over et eller andet, man synes, man ikke kan undvære, at så bliver man nødt til det jo. Men det går. Hvad har du mere liggende? Ja, men altså den næste ting, jeg har i bunken, det er jo sådan set din. Du bestilte et tæppe hos mig. Du bestilte et tæppe hos mig for nogle år siden. Ja. Og det har vi været rigtig selv. Det har vi været rigtig glade for. Ja, det er dejligt med et tæppe. Og det er igen, det er faktisk den samme type hækling som vesten her. Bare i noget andet gang. Jeg tror nok, at den er lavet i... Jeg husker simpelthen ikke. Det var Peru, eller hvad pokker var det ned? Det var en dropsgarn. Det var et dropsgarn i hvert fald. Ja. Og den er meget, meget fint. Og det vil sige, det er sådan noget, jeg elsker, fordi det er jo bare tv-hækling, altså. Det er frem og tilbage, og sådan er det. Og det, jeg ved godt, det er nogle lidt lange stykker. Jeg synes, det må være tungt at sidde med. Det bliver det også til sidst, men til sidst så har du også varmen selv, fordi så kan du gemme dig under tæppet samtidig med hækler. hvis man føler, det er nødvendigt. Og sidste vinter for eksempel var det jo dejligt at strikke og hækle tæpper. Ja. Ja, det må man sige, der er vi ikke sammen med smukholdt. Ja, det er super flot. Jamen, jeg er glad for, at du får noget ud af det. Jeg har et andet tæppe med os, som faktisk var et af de første tæpper, jeg lavede til mig selv, som er i boblemønster. Ja, det er jo også lidt nogle kalder det popcorn, og nogle kalder det bobler, eller bomber, eller... Det er jo simpelthen, ja. Ja. Og det er et også bare lige ud af landevejen uden mønster og tæppe, hvor jeg bare selv har fundet ud af, hvor jeg synes, de der bobler skulle være og så videre. Og kant med en lille kontrastfarve på. Det er super flot. Det er hæklet i baby merino. Ja. Ja. Og de popper bare ud uden de store vanskeligheder. Ja, det gør de faktisk. Det gør de faktisk. Altså der har man jo som strikker tit det problem, i hvert fald med nogle teknikker med bobler. At boblerne, de ligesom gerne vil trække sig sammen, eller trække sig ned i strikket, så man skal sådan sidde og hive dem lidt op. Ja. Det synes jeg ikke, de hvis gør man her. Ikke, hvis man ikke får brugt en ordentlig teknik, se, hvis man ser bagpå, jeg har ikke været inde og lave ekstra snore på, eller trække sammen, eller på nogen måde, det har jeg ikke. Nu, den er lidt ulden efterhånden, den har været vasket nogle gange, den er ved at være oppe i årene. Men den har også været rigtig god, selvom det er et tyndt tæppe, så luner det faktisk rigtig godt. Ja. Det er virkelig flot. Jeg havde nogle rester til års, og der lavede jeg så en sofapude, hvor den havde bobler både på for- og bagside, hvor den ene side så blev grøn, og den anden blev grå. Og så kan man sådan lidt vende efter behov. Ja. Hvordan med garnmængde i forhold til strik? Der er noget med, at er det i hækling, man bruger mere garn? Ja. Du bruger eller er det omvendt? Det afhænger lidt af, hvad det er, du laver, vil jeg sige. Ja. Men da det, som regel sluger det mere garn. Nu, den hækleteknik, som for eksempel ribben her var lavet af, det kan du også lave i tæpper og så videre jo. Så det giver den der rille effekt. Ja. Og det er altså en garnsluger, men jeg vil næsten sammenligne det lidt med sådan, som jeg husker at lave patentstrik, at det var også noget, der... Det sluger også. Ikke også? Det er nok lidt det samme, tror jeg, fordi det bliver på en måde lidt dobbelt. Eller? Ja, det gør det. Okay. Ja. Hvad har du egentlig på nålen lige nu, tænker jeg? Ja, det er jo noget, der skulle have været noget andet. Jamen, det kender vi jo også godt i strikkeverdenen. Jeg havde investeret i noget kids silk i den her fine lysegrå farve, som hedder noget i retning af Moonlight, måske. Jeg kan faktisk ikke helt huske det. Hvor er det fra? Monika har en med banderole på. Det er da drops. Drops kids silk. Ja. Og der havde jeg set en dejlig gratis opskrift, dem kan vi godt lide, inden for Hobby, kalder vi det, Hobby. Ja. En julesweater, Christmas Tide sweater, tror jeg den hed, dejlig, let og luftig, lys trøje, det her lige med en lille kontrast i kanten og i halsen. Og det var alt sammen vældig fint, indtil jeg får slået min maske op. Så kan jeg godt mærke, at det her tynde garn i en tråd, og så på min hækkelnål med mine hænder, det gik bare slet ikke.
Den og havde jeg ikke troet, det knæmme. Det har simpelthen ikke lige regnet med, men det var en florelet trøje, og den havde de smukkeste ærmer, og jeg er meget ærgerlig over, at det ikke kan blive til noget, men det kan det simpelthen ikke. Så måtte jeg jo finde på noget andet, og så fandt jeg, jeg var i Søsterne Grene efter nogle servietter, så så jeg faktisk, at de havde et dejligt uldgarn, som jeg så købt og har sat sammen med, og er faktisk i gang med nu en vest, man til den, jeg har på. Det bliver bare lidt anderledes, fordi der er den her følgetråd i. Det er jeg rigtig spændt på at høre om, hvordan at resultatet bliver. Jeg kender slet ikke andre garnkvaliteter fra Søsterne Grene end bomuldsgarn. Det, jeg har heller aldrig prøvet. Det er faktisk ret sjovt. Jeg har aldrig prøvet de andre. De har ikke så meget forskelligt, men der var lige lidt... Men det er så en helt anden... Teknikken er den samme som her. Og ribben er faktisk også den samme. Den er måske en lille smule mere tydelig, end den er på... Kan vi lige holde det op og vise sig? Ja. Det er da super flot. Ja. Og så kan nogen måske undre sig over, at de så en sikkerhedsnål, der sad midt i det hele med en perle. Det er fordi, at jeg har det med at glemme, hvad nummer nål det er, jeg bruger, når jeg er i gang med noget. Og hvis nålen så ikke lige havner i den rigtige projekttaske, så er det rart lige at vide, det her, det var faktisk lavet på nål nummer 6. Det var da en god idé. Ja, og jeg har perlerne fra noget, jeg har lavet med børnene på et tidspunkt. Og der var en masse bogstavperler og tal. Og så godt kommer tip, jeg jo simpelthen... Og jeg tænker, jeg ved ikke, hvad I strikker, og I gør med sådan noget. Men, Jamen, det er jo ikke noget problem som strikker, fordi der hænger pinden der jo fast. Der hænger jo fast. Ikke? Jo det, altså, når man sidder med et projekt, jamen, så hænger pinden jo altså, hvor de skal, ikke? Ja. Tone havde sådan en med forskellige, det har jeg vist ikke. Nej, det var da smart. Lige meget. Men jeg har sådan en hængende hjemme med forskellige numre, hvor jeg så sætter på efter behov. Det var da genialt. Ja. Jeg kan se, at du bruger også maskemarkører, ligesom vi gør inde i vores strikkeverden jo. Ja, det gør jeg. Jeg har en lille samling her. Og det er alle sammen, hvad kalder vi dem? Progress Keepers, dem med de er åbne. Dem, man kan åbne med nål, ikke? Som hækler kan du ikke bruge dem, der er lukket, fordi så kommer den bliver jo siddende så. Ja. Og det er bare sådan, det er. Så de her, det er at sige, og det er rigtig hyggeligt med de her, og der er mange forskellige, du kan få. Nu skal jeg snart have Rudolf frem her. Yeah. Men kan man, jeg ved ikke, om man kan se, der er en lille Rudolf. Nu skal jeg lige sætte nu mistede jeg Rudolf. Ja, det er lige meget. Der var Rudolf. Men de er I kender det, der er tusindvis af forskellige. Men jeg må jo også bare erkende, at når jeg rigtig skal bruge nogen, nu har jeg lige sat nogen i her til, så er de her plastikting altså bare at foretrække. Og det er sket, du siger, fordi jeg har det nemlig præcis på samme måde. Dem har jeg det bare bedst med. Jeg har også samlet vældig mange af sådan nogle fine, fine maskemarkører. Ja. Men altså, når vi skal have fat i arbejdshæstene, så er det altså den her. Så er det bare dem, der og den er nem. Der er nemmest og nemmest at håndtere. Ja, og de hænger ikke fast. Og, nej, ja. De går ikke op på så nemt, som de der nogle gange gør. Så, nej. Ej, det er da vældig flot. Jeg håber, at... Er den færdig til juleferien, eller hvad? Det er nok lige måske ikke jul i år. Måske til næste år. Det er rimelig tykt, så det er... Det går rimelig hurtigt, det gør det. Men det afhænger, det er lidt mine hænder, der nogle gange bestemmer, hvor meget jeg lige kan, fordi jeg må blive nødt til at holde nogle pauser. Så, Og man kan sige, det er jo også det, vi samtidig har snakket om herinde, at nogle ting kan man som strikker strikke på i timevis, og nogle ting, jamen der kan du holde ud til at sidde en halv time, og så bliver du nødt til at lægge det væk simpelthen, fordi at pindene måske er for tykke, eller det er ikke det er bare ikke behageligt at sidde med. Jeg har faktisk fået min juleting færdig. Ja. Den er ikke vasket eller blokket eller noget som helst. Men enderne er rent faktisk hæftet. Og det var jo simpelthen den poppy tee, som jeg gik i gang med for ikke så frygtelig længe siden, for den har faktisk været hurtig at lave. Den har en utrolig flot farve. Ja, den har en rigtig fed farve. Ja. Kameraet kan desværre ikke rigtig fange den, men den er den her dybe pink. Den skriger ikke, men den er dyb pink. Og jeg skal huske at sige, det er reklame, for det er garn, jeg har fået af Polly nede i Italien, som har sendt det. Og det er jo det her overskudsgarn fra tekstilindustrien, som den er lavet i. jeg synes, den er blevet rigtig fin. Men det er skægt at se, altså, at
Jeg har jo bare lavet en almindelig rib, men den ligner altså din hæklede rib rigtig, rigtig meget. Ja. Så ja, den mangler en gang væsk og blok, men jeg synes, den er blevet rigtig fin. Jeg glæder mig til at få den på, og jeg tænker, at det bliver en god julesvend. Bestemt. Opskriften her, det er fra Petit Nit, og det er den, der hedder Poppity, og det er den, der har de her... den har sådan en skulderkonstruktion, hvor at bagsiden, altså når man ser den fra ryggen, jamen så ligger der sådan en skulderkonstruktion, starter deroppe. Det synes jeg er rigtig fint. Og så det er jo bare sådan en helt klassisk en. Hvis man skulle lave den med hækling, altså nu ribben jo en ting, men vil man kunne gøre det? Vil man kunne lave et eller andet, der ligner sådan noget glatstrikket? Nej, og det er nok det største problem, vi hækler har. Jeg synes ikke, vi har noget, der er rigtigt. Altså, det, der kommer tættest på, som sagt, det er den tætte... Ja. Og det er bare ikke så jævnt som en glatstrikning. Mm. Det er det bare ikke. Men man kan sige måske, hvis det er jo sådan, at man har en... hvis man har en garnkvalitet, hvor du kamuflerer strukturen en lille smule... Ja. Altså med en langhåret mohair måske. Jeg tænker måske en der endda er mere langhåret end en drops. Så vil det blive mindre synligt jo. Så kan det da godt være, at man kunne lave noget, der kunne nærme sig rent sådan udseendemæssigt. Kortærmede bluser er jo ikke noget problem at lave. Det har jeg også, nu har jeg ikke lige nu med, men det har jeg gjort. Ja, du lavede den i sommer, kan jeg huske. Ja, det gjorde jeg. Ja. Min rest, tror jeg blandt andet, den blå også. Ja. Men det har jeg så ikke lige taget med. men det er ikke glatstrikning, det er det ikke. Og det er, den er svær at gengive, det er den altså. Så jeg synes, det er bedst lidt, i lidt grovere ting. Ja, men man kan sige, nu var vi jo mange, der sidste år, forrige år, strikkede Pia's scrappy striber. Den var også flot. Jeg har strikket den, jeg har virkelig strikket den mange gange, fordi jeg synes, det var sådan en god model. Ja. Men den kunne man jo i princippet godt lave i en hækleversion, hvor du får et design, der... nærmer sig. Ja, men nu skal jeg lige, den kører også sammen, rundt her, ikke også? Og så den kører rundt, hvor udtændingerne ligger herude, og så bare ned. Ja, det kan du bare det kan sagtens gøre i hækling også. Ja, ingen problem. Så scrappy hækkel. Nu har jeg lige noget her, hvis jeg lige må vise den. Ja. Det er jo ikke nogen trøje, men det kunne godt være begyndelsen til en trøje, faktisk, hvis det var. Yes. Det er en af de her, hvad kalder I dem? Jamen, vi kunne jo kalde den en skuldervarmer, eller... Ej, var den fin. Næh, var den fin med den kant der. Ja. Ej, prøv lige at se her. Det er dælen, men det er flot. Det ser godt ud. Hvad, har du gået ud fra en opskrift her? Ja, det har jeg faktisk. Og det er jo så en, der hedder så meget som. Nu har jeg lige min hæklesignal med, fordi jeg kan ikke huske fra min næste mor. Ej, den er vildt fin. Hvad for? Mamacita Poncho hedder den, og det er en designer, der hedder Freak on Purpose, der har lavet opskriften. Hvad for garn har lavet den? Den er lavet i dropsnor, og det var noget, jeg havde til at ligge på min hylde. Dropsnor? Som det var... tror jeg simpelthen aldrig, jeg har lavet noget i. Nej. Hvad er det, uld? Eller hvad er det? Jo, det er 45% alpaka og 25% vuld. Uld? Og 30% polyamid. Ja. Ja. Men det er stadigvæk mega lækkert. Desværre håndvask, og jeg hader at vaske hånden. Sådan er det med håndarbejde. Ja. Men det skal jo heller ikke vaske så tit, jo. Nej, altså. Det skal det ikke. Og det er, altså det er en god ting for os, for mine dårlige skuldre og sådan noget, for det er lige at tage den over her. Ja. Så har du har armene fri til at lave noget, altså. Ja. Men det er egentlig på den måde, man kunne, du kan starte en trøje. Og når du så når hernede til, så kan du så... Ja, dele fra til ærmer. Dele fra til ærmer, og så fortsætter du egentlig bare... rundt nedad i den passende længde, man synes, det skal være. Men den kant der her, den er super cool. Ja, og nu har jeg så lige, det ved jeg også, du tyrer til en gang, men lige kørt en elastiktråd ind, hvis man synes, den er lidt for åben. og det har jeg også gjort i den her, fordi jeg synes, den gav lidt for meget. Jamen det kan de godt også begynde at, ligesom at glide ned, når man har den på. Men den her, du kan jo, og her kan man jo stoppe, hvor langt man synes, man vil have den, fordi den er kørt i sådan nogle border, kan man kalde dem. Nej, hvor er den? Men det er også den type maske, der kører ned i striberne her, har jeg ikke prøvet at lave før, og jeg kan faktisk ikke huske, hvad de hedder. Gud, hvor er det flot. Jamen, prøv lige at se. Men det var slet ikke svært. Virkelig mega flot, altså. Altså, det er jo sådan noget, der siger til mig, at jeg bliver nødt til at lære hækle en gang. Ja. Fordi
Det er jo lige, ja. Yes. Men der har du igen en helt den anden struktur. Flot, altså. Du får en anden struktur i det, fordi det er så rene stangmasker, der ligger imellem her. Okay. Frem for de håndter. Hvad, når du nu vælger en opskrift, hvordan så er den, altså som strikker kigger vi jo hele tiden på det der med strikkefasthed og pindstørrelse og så videre. Ja. Hvad hedder hæklefasthed? Er der noget, der hedder det? Ja, det er der bestemt. Og er der er også noget, der hedder hækleprøver. Nå ja, okay, strikkeprøver har jeg også godt hørt om. Jeg er ikke så dus med det. Og det er også derfor, at samtidig så bliver der lige nogle områder. Men min tålmodighed rækker desværre ikke til at sidde og mange gange står der faktisk også hækleprøven, at målet er i vasket og blokket tilstand. Så du skal først lave prøven, så skal du vaske, så skal du blokke. Og til den tid, der har jeg tabt interessen, så det er... Om det kender vi godt også fra strikkeværket. Ja, det går desværre ikke altid lige så godt med det. Så... Men der er simpelthen hæklefasthed. Ja, det er okay. Fuldstændig på samme måde som... Og det er så det, man beregner sit garn. Man skal regulere op eller ned. Ja. Og bruger du ikke lige den garnkvalitet, der er nævnt i opskriften, må du jo også lige prøve at beregne, hvad... Om det kan komme til at passe, eller... Bruger du som regel det, der står i opskriften? Nej. Nej. Sjældent, faktisk. Ja. Jeg synes, når man laver i de, hvad skal man sige, mængder, som vi gør, jeg har noget gang hele tiden, så bliver det for dyrt, hvis jeg skal køre i de der. Det gør det altså. Jamen, det er som talt ud af min mund. Der var faktisk en af jer, som spurgte, om jeg ikke på et tidspunkt ville fortælle noget om det der med, hvis man ikke bruger den kvalitet, der står i opskriften, hvad så? Hvordan beregner man så hvad, og hvordan ser man, hvad der kan du til opskriften? Ja. Fordi jeg bruger faktisk, ligesom dig, jeg bruger faktisk aldrig det garn, der står i opskriften. Nej. Det er, det kan jeg sige, det gør jeg aldrig. Nej. Og det er ikke engang... Jeg synes godt, det kan godt være, at man får nogle mega lækre ting ud af det. Men jeg bliver nødt til at sige også, jeg ved jo ikke, for eksempel sådan en som den her, jeg kan ikke huske, hvad det var, den skulle have været lavet i. Men hvis jeg nu får den på 10 gange, jamen lige præcis. Det er jo ikke sikkert, det er en, der nogensinde vil blive slidt for mit vedkommende. Og at der så skal stå flere hundrede kroner i sådan en, det gider simpelthen ikke. Og jeg har det også sådan lidt, at når det er sådan, jeg strikker og køber garn til nogle projekter, jamen, jeg har det altid i baghovedet, selvom jeg godt ved, at 9 ud af 10 af mine projekter lykkes helt fint. Ja. Men hvis det ikke lykkes, og det ender hen i en krog, enten fordi jeg har smidt det derhen i ejerskab, eller fordi det ikke passer, eller der er et eller andet, der gør, at det her det bare ikke lykkes, jamen, så skal jeg ikke græde over, at der ligger 1.500 kroner derhenne, og ikke bliver brugt. Nej. Eller man kommer til at vaske det forkert. Eller man vasker det forkert. Ja. Eller, den har vi nok alle sammen prøvet. Det tror jeg, vi alle sammen har prøvet at få det der stampede monster ud af vaskemaskinen. Ja. Ja, det er rigtigt. Så nej, jeg strikker meget sjældent af dyrt garn. Nej. Men når man så ser på garnkvaliteter, fordi nu kan jeg jo se nogle af de kvaliteter, som du hækler af, at det ligner jo meget det også, som jeg tit har på strikkepindene. Nu tænker jeg sådan på, da jeg tog den her på... Inden vi startede, det her, det er jo en let lopi, tror jeg. Og det er faktisk garn, det er faktisk let lopi, jeg har slæbt med hjem fra Island for et par år siden. Det er en model, der hedder Ridari, som der er virkelig mange af jer, har lavet derude. Jeg synes, den er rigtig fin, og jeg har faktisk brugt den rigtig meget. Og jeg er jo blevet super begejstret for det her islandske uld, som faktisk har en pæn krasfaktor, men som er super lækkert, når man bruger det. Og jeg er faktisk blevet så begejstret for det, at jeg også er begyndt på et par nummer 3 af mine fingerløse. Det er så igen en pigeopskrift, den her gang en gratis opskrift inden fra 50fabulous.dk. Men det er jo bare sådan en ganske almindelig basisk vente. Men... Det jeg ville sige, det var faktisk, at den har jeg jo lavet i let lopi. Og jeg er ikke færdig med toren, den hænger stadig, på pindene. Og det er jo sådan en grov kvalitet, men som har den egenskab, at man virkelig kan holde varmen. Og derfor tænkte jeg, til et par vanter, der måtte det være helt ideelt. Så jeg tror, de bliver gode. Men vil det være noget, man kunne hækle i? Fordi det er jo en forholdsvis... Skal jeg lige vise dig det? Det er jo en forholdsvis tyk, rustik
kvalitet, som jeg normalt ville forbinde med strik. Ja, men det kan du sagtens. Ja, det kunne man sagtens. Ja. Resultatet vil igen bare blive lidt grovere at se på, fordi ja, du ikke får den glatte flade. Men det kunne da være sådan set spændende, og ja, det kunne da være spændende at prøve at lave ja, noget. Det skal du så bare selv prøve, fordi jamen, det presser. Jeg er jo nødt til, når jeg har hæklige projekter, så er jeg jo nødt til at gå til søster. Så en gang imellem, så strikker jeg en trøje som kompensation til hende, for at det kan gå, og regnestykket kan gå op. Ej, det er så fint. Ja, jeg har jo lige modtaget en dejlig trøje, som du viste i din forrige podcast, og den passede, ja, og det var simpelthen så fint. Den glæder mig til. Det var den der på grønne drops. Ja, den der wish, lidt ældre opskrift. Som, lige præcis. Ja, ja. Men den blev faktisk... Den blev rigtig fin. Jeg kan desværre, jeg tog den ikke på nu, fordi det er simpelthen for varmt at sidde her med den på. Ja. Men, ja. Der er det sjove jo faktisk ved lidt lopi, at du kan holde varmen, hvis du går med det udendørs, men du sveder faktisk ikke, når du har det på indendørs. Altså sådan, jeg kan sagtens gå med den her inden, uden at svede træl. Det er jo en god... Så det er uldens egenskaber, når det er... Ja. Når det ikke er så behandlet. Og så rens den ud i frostvær. Snevær. Ja. Altså, jeg må indrømme, jeg har vasket den her, da den blev færdig, og så har den faktisk ikke været vasket siden. Jeg vasker ikke så tit mit strik, når det er sådan nogle store trøjer. Det synes jeg faktisk ikke er nødvendigt. Det bliver lidt luftet en gang imellem. Men for lige, hvis jeg må indskyde en lille ting med hensyn til det der med at bruge garn fra opskrifter. Ja. Der havde jeg faktisk sidste vinter fundet en opskrift på et serial, som jeg godt kunne tænke mig at lave. Og der købte jeg altså det rigtige garn. Og det er den her. Men det er fordi, det er sådan et, hvor farverne de kører, hvad hedder sådan noget? Hvor de... Er det sådan noget selvstribende? Ja, lige præcis det vil jeg sige. Ja. Ej, hvor fint. Og der kom jeg også virkelig ud af min comfort zone med den her farve her. Ja, det er normalt ikke noget, jeg... Og der er jo faktisk glimmer i. At jeg gør mig i. Og der er faktisk en lille bitte glimmertråd i også. Ja. Så, ej, var det fint. Jeg synes, den var meget fin. Og så har den der... Ja, den der fine kant. Fine kant her. Ja. Det er en form for en muslingekant, men den er alligevel lidt større end normalt. Ej, det er super fint. Men jeg synes, den var... Ja. Ja, altså vi er jo gode til at bruge sjaler. Ja, som tørklæder. Som tørklæder. Altid. Så jeg synes faktisk, at den var meget sød. Hvad er det for noget sjovt garn? Ja. Hvor er det fra? Nu må vi have ty til journalen igen her, som jeg jo fik af dig. Hus. Ja, det er fordi, jeg kan nemlig heller ikke huske, så jeg har også... Jeg tror nok, den befinder sig her i et eller andet sted. Ej, det hedder Dragonscale sjal. Og jeg tror, det er på grund af dragen, at den skal symbolisere nogle drager. Ja. Det er også en hobby opskrift, og garnet hedder Universe. Og det er simpelthen et akrylgarn. Ja. Og jeg bruger altså ikke at hækle i akrylgarn, men ja. Næ. Og jeg ved men egentlig, jeg ved egentlig ikke helt hvorfor, men ja, jeg synes faktisk det er fint nok, og den skal jo ikke, det er jo ikke på grund af varmen jeg har lavet den her, altså. Det er jo egentlig lidt pynt og så lidt lukket i halsen, når du går tur og sidder. Så. Lige præcis. Ja. Og man kan sige, altså der er jo, der bliver jo sagt meget skidt om akrylgarn, og nogle gange er det så, men det er også med rette. Men ærligt talt, så gør det jo, at man kan vaske tingene. Du kan nemlig lige præcis smide det i vaskemaskinen. Man kan smide det i vaskemaskinen uden problemer. Ja, det kan man. Og altså, det er ikke noget, der sådan holder på varmen, som du siger. Nej, det gør det ikke. Og jeg ved ikke, med hele nuller-effekten, eller hvad den hedder, når man akrylgarn normalt godt kan få sådan nogle nuller-basser på. Det vil da måske også komme, jeg ved ikke, hvor meget jeg får den brugt, om de overhovedet når at komme, men ellers så ved jeg ikke, hvor meget man vil kunne se det i mønstret her. Plus man kan sige, at de der, man kan godt få nogle frygtelige akrylgarn, og dem der siger squeak, squeak, men det gør det her overhovedet ikke. Ej, det gør det altså. For rigtig mange år siden, arbejdede jeg i en garnbutik, da jeg stadigvæk gik i skole. Og der solgte vi utrolige mængder af akrylgarn. Også fordi det var det folk, de havde råd til at betale, når de strikkede altså rigtig meget. Nogle af den ældre generation, som måske strikkede til børnebørn og så videre. Der blev virkelig kørt nogle akrylnøgler igennem. Men de kvaliteter, vi havde dengang, ligner jo overhovedet ikke det, man kan få i dag. Der er jo sket rigtig meget i de år der, altså. Det er jo helt anderledes lækkert, det man får i dag. Altså, jeg synes da ikke, det skriger på akryl, når man ser det, vel? Eller heller ikke, når du mærker på det, som sådan.
Bestemt. Det har været vasket en enkelt gang det her, så det er klar her til vinteren. Så. Og man kan sige, at der er jo også mange andre garner. Nu for eksempel det, som jeg strikkede af, som jeg havde fået med fra Italien her. Nu kan jeg ikke huske forholdet, men der er også en god portion kunst i det her. Ja, dels for at holde prisen nede selvfølgelig, og dels for at også give noget hold på strukturen, tror jeg. Kan det puttes i vaskemaskinen? Ved 30 grader. Ja. Ja. Super. Det kan vi lide. Ja, det kan vi nemlig godt lide. Jeg er faktisk i gang med noget andet, som også er kommet på pindene her for nylig, men som også indeholder kunst. Og det er også garn ned fra Italien. Og der kombinerer jeg den her mohair og den her boucle. Og som sagt, nu har jeg ikke lige, papirerne med mig. Hvor er det dårligt. Dårligt forberedt podcaster her. Men det er nu lige meget. Men det indeholder altså også, kunst. Men dem har jeg sat sammen til denne start her, som bliver til en Aurora sweater. Nice. Som også er designet af Pia inden fra 50 Fabulous, som i øvrigt er ved at skifte navn. Bemærk det. Lige om lidt skal vi sige noget andet. Skal vi se, om vi kan finde ud af. Men jeg synes, det bliver rigtig fint, og jeg synes faktisk, farven den bliver... farven, når man holder de her to sammen i strik, jeg synes faktisk, den bliver rigtig pæn. Fordi den bliver sådan helt, helt lys beige. Så det var en lidt... en lidt lang ribkant, fordi det er jo drejet rib. Og der er altså imod væk 10 cm. Drejet rib er ikke min yndlingsrib at lave. Det tager sgu lidt tid, undskyld. Det tager lidt tid, og den er sådan lidt det er lidt hårdt for fingrene, også fordi at selvom det her er blødt og det giver et blødt strik, så er det faktisk ikke særlig blødt at sidde med. Nej, det er faktisk ret. Jamen, det er lidt lidt hårdt på en måde og lidt ufleksibelt. Så det går bedre nu, hvor det er glat strikning. Men jeg tror den bliver pæn. Det er meget smukt. Ja. Nu er det jo ikke så længe siden faktisk, at jeg strikkede en projekttaske. Og jeg kan jo se, at her på mit bord, der står der jo faktisk en hæklet ekvivalent. Hvor er den fint? Jeg vil næsten ikke vise den frem, for det er også noget af det første lag. Den er meget, meget slidt og gammel og nullet og helt sikkert også lavet i et akrylgarn. Det er jeg næsten overbevist om. Jamen, jeg tænker da lidt, altså sådan en lille til alle nålene og hvad man ellers har brug for. Det er jo måske også et godt starterprojekt, hvis man skal kaste sig ud i det der hækleri, hvis man ikke har gjort det. Det er meget enkelt i hvert fald, og du kan jo også afprøve, hvis du har en eller anden, et mønster, du gerne vil prøve af. Lav en firkant, vip den rundt. Lav sin hækleprøve. Sy dit inderfor på med lidt kastesting her, sammen med lynlåsen. Og så... den kan man ikke undvære. Det kan man bare ikke. Hvad har du i den som uundværlige hæklegrejer? Altså, jeg har jo ikke så meget spændende. Jeg har en... Det er også en lille hæklet ting her. Noget af det første, jeg har lavet. Men jeg tror, børn laver sådan en i skolen måske i dag, hvis de... Der var den, jeg ville vise jer før. Ah. Ja. Til min nål. Yes. Så har jeg en ekstra hækkelnål af mit foretrukne mærke, er de her ikke særlig kønne hækkelnåle. Men de er bedst. Hvorfor er de foretrukne? De er bare bedst for mine hænder. Jeg har det bare bedst med dem. Men der findes jo alle mulige... jeg har lige en anden type med de her helt plastik... Har det noget med fasongen på skaftet at gøre? Ja, altså jeg holder bare bedst på dem. Og de har en lille sådan en lille ru ting heroppe. Altså sige, ved langtids brug, så holder den op med at være ru, den der. Nå, okay. Men der er lidt, du kan ligesom holde. Og i det, jeg laver, det man kalder overhåndshækling. Man kan holde forskellige måder på sin hæklenål, og jeg holder sådan her. Ja. Jeg tror, det kaldes overhåndshækning, men det kan mine hænder bedst. Ja. Og der kan du lige have tommelfingeren på den her, så der er lidt hold på det. Ja. Men er det også noget, kan man sige, man kan anbefale, hvis man nu for eksempel døjer lidt med gigt og sådan noget? Ja, helt sikkert. At det så måske er et mærke, man skulle kigge efter? Ja.
Og hvor køber du dem hen? Jamen, du kan købe dem i alle, der forhandler garn. Forhandler også klubber og hækkelnål. Det gør de. Okay. Ja. De laver en anden serie også, som er lidt anderledes. Den ligger ikke lige så godt i min hånd. Nej. Og ja, jeg synes bare, det er... Det er blevet min nål, det her. Ja. Og en 3,5 er nok det, jeg bruger mest, så derfor så har jeg en ekstra, fordi hvis nu den skulle blive væk, så er det jo godt lige at have en ekstra. Nå ja, selvfølgelig. Altså. Ja, ja, ja. Og det er jo også det, som strikker, der har man jo aldrig tanken om, at ens pinde skulle blive væk. Nej. I løbet af et projekt, fordi det sidder jo fast. Det er helt utænkeligt. Altså, det er jo ret utænkeligt. Ja, ja. Der er det mere sådan, jamen okay, man har det i gang på et projekt, og så mangler man det måske på det næste projekt. Det eneste problem, vil jeg sige, til Clover, det er... I går kun til nummer 6, så skal vi hækle noget på større, så er jeg ude i at have nogle andre, og de er desværre bare ikke, de virker bare ikke så godt på mine hænder, det gør de altså ikke. Så har jeg en overstregningstus og en lille notesbog, der er meget, meget slidt, hvor jeg, da jeg startede, nu kan jeg se, det har været noget med hagesmække og sådan nogle ting, lavede mig nogle små notater, og, som jeg altid lige kunne gå tilbage til, når jeg var ude i noget, hvor jeg ikke havde nogen opskrift. Mm. Fordi jeg har jo... Har det jo haft det bedst med at have en opskrift at gå frem efter, men nu er jeg ved at blive mere modig også, så jeg kan godt lide selv også. Jeg har en omgangstæller, som når du så er i gang med et stort projekt og er kommet til et eller andet sted, så er det rigtig sjovt, når børnebørnene så kommer, og de elsker at kigge ned i den her. Og så skal de lige se, hvor mange de kan trykke den her op på, så er man lidt på den. Men jeg har min lille elastiktråd også. Ja, ja. Min markør har vi snakket om, og selvfølgelig en saks. Og det er altså, mere skal du jo ikke bruge for at kunne komme i gang. Altså, det er, jeg plejer faktisk også at have et målebånd, men jeg tror, den ligger nede i en anden projekttaske. Men ellers, ja. Ja. Men det ser ud til, at det der hækleri, at det er et lige så stort udstyrsstykke næsten, som... Det kan det jo godt blive i hvert fald. Som vi ser inden for vores strikkeverden. Vi har ikke rundpinde og sådan noget, men så har vi jo tunesiske hæklingål også. Det er der nogen, der tyder til. Og det er en helt anden snak. Det kan mine hænder desværre ikke være med til. Men jeg har prøvet, hvor du har en lang hæklingål, hvor den har krog i begge ender. Så det er en lidt form for en strik, hvor du gør lidt på samme måde som strik. Men mine hænder kan simpelthen ikke holde ved det der. Nå. Men jeg har jo min fine projekttaske her også, så den synes jeg også, at jeg skal nævne. Den. Ja, der får jeg jo heldigvis lidt fra den kant herover, og den bliver jo flittigt brugt sammen med min hundepose. Ja. Ja. Den har du ikke lige i nærheden, vel? Jo, det har jeg faktisk, hvis du dykker ned i din gamle vasketøjsku, som jeg bruger til mit strikketøj herover. Ja, okay. Ja, der fik jeg jo en tilsvarende, bare med en anden hund, som var nogle pudestykker, vi fandt i Paris. Dem købte vi på en kravetur til Paris. Ja, det gjorde vi. Ja. Og så tryllede du, da vi kom hjem, og så blev det til de fineste projekttasker. Ja. Ja, det gjorde det. Det var rigtig godt. Hvad har vi med, vi skal have vist frem? Jeg har en enkelt ting tilbage. Ja, det er også en halsvarmer, eller hvad skal man kalde det. Hvor jeg simpelthen selv har designet, jeg ved ikke, om man kan se den, men den går ned i en spids, både foran og bag. Ja. Og så har den en meget stor, ligesom en klovne krave. Ej, må jeg ikke lige prøve? Jo. Den skal jeg lige se, hvordan den ser ud, når man har den på. Så kan du lige forklare, hvordan det fungerer. Ja, og den har simpelthen det, at du kan have, du har et stykke ned foran og tilsvarende bagpå. Og så kan du selv lige sætte kraven, hvordan du lige synes, den passer ind under din jakke, eller hvad. Så du har selvfølgelig en skjorte eller en langærmet t-shirt. Ja, sådan en udbygget kavl. Ja, faktisk. Og så kan du gøre det, hvis du nu har, som jeg, de der trælse skuldre, der ikke kan lide at blive kolde. Og så kan du dreje den. Selvfølgelig, så går de lange side ud. Yes, yes. Smart. Ja, uden at være for stor en poncho-ting-agtig. Så den meget lille og let, og den er også lavet i dropsnor, fordi jeg havde noget til at lægge, plus kitsilk. Jeg kan rigtig godt lide de her frunser. Ja. Det synes jeg er ret cool. Det tog også lang tid at lave. Kommer der en opskrift? Ja, nej, det har jeg ikke. Det var op i hovedet. Den er fin. Ja, men der kan vi igen se forskellen på. Det er igen stangmasker. Men med på en stor pind, så det bliver meget luftigt. Det var også stangmasker, vi så her.
Ja. Bare i meget tættere struktur. Og så har jeg lige kørt nogle bånd ind i nogle andre masker. Ej, det er virkelig flot. Og de to grønne farver her sammen, de er da super fine. Ja, altså. Den er lidt svær. Den er sådan ret olivengrøn, synes jeg. Men det er lidt svært at se på. Jeg forsøgte også at tage nogle billeder af den på et tidspunkt og lægge på Instagram, men farven så lidt forkert ud. Ja, men det der med billeder, det er det samme med kameraet. Altså, nogle farver har den svært ved, især pink og røde farver. Ja. Men det her, det gik da fint. Ja. Og så var jeg var ikke helt tilfreds, da jeg havde fået den lavet, derfor kom der et stiktråd. Ja. Men stiktråd, det er uundværligt. Det er det bare. Det er det bare. Ja. Ej, den er rigtig fin. Jamen, jeg tror, den sidste ting, som jeg lige ville vise frem, det var faktisk bare en lille sjov idé, som vi sad og grinte lidt af i går aftes. Ja. Over et glas rødvin eller to. Det var, at jeg har jo min Kai Bojesen-abe. Og den fik for nogle år siden, det gjorde en faktisk også, der fik den jo vintertøj. Ja. Fordi at sådan en lille nøgen abe, det er alligevel synd, den bare sidder og fryser. Men så har jeg jo set for nylig, da jeg var ude på en shoppetur med datteren, der har jeg set, at man har lanceret Kai Bojesen-aben med en stribet bluse. Altså, den er så malet på, godt nok. Jeg tror, det er et samarbejde med Nørregård på Strøget, eller sådan noget. Sorte og hvide striber. Mm. Og jeg tænker lidt, at jeg har jo noget sort og hvid garn liggende. Det må man da kunne strikke til den lille abefætter. Så jeg har tænkt mig her i weekenden, at jeg skal da lige prøve at se, om jeg kan lave en lille langærmet stribet t-shirt til min Kai Bojesen-abe. Og du bliver nok nødt til at lave to, bliver nødt til at sige. Ja, det kan godt være, at din også bliver lidt sur, når du ser, at min den har fået, fået sådan nogle fine klæder. Og så er fordelen jo, når man laver det med strik, og man har givet aben det på, at når man ikke synes, det er smart mere, så piller man det bare af. Det er lidt svært med der, hvor det er malet på. Så rester af strømpegarn, akrylgarn. Jeg tænker, det bliver min... Og den koster ikke 1100. Det gør den nemlig lige præcis, ikke? Den koster gratis nærmest. Så jeg tror faktisk, at det var vores kreative input for i dag. Ja. Det var da meget godt. Jeg synes, det var mega sjovt at se alt det her hækleri. Fordi det er jo simpelthen en total ny verden for mig. Det var hyggeligt at være med. Ja, jeg håber, det var rigtigt. Nogen, det var rigtig fik lidt ud af det. Så altså, som sagt, hvis I vil følge med i Søsters Hækleri, så prøv at følge hende ind på Instagram, fordi at, der bliver postet rigtig meget, meget spændende i den retning. Og ellers så tror jeg da bare, vi vil takke af for i dag, og sige tak for, at I havde lyst til at se med. Og jeg er tilbage igen om 14 dages tid med sådan det sædvanlige strik og så videre. Så tak fordi I så med. Ha' det rigtig godt, og strik og hækle løs og hygge jer med det, indtil vi ses igen. Hej. Hej.